kører vi lige. Ja. Det er jo bare sådan en lille standard, ikke? Det er de øver sig på. Det er jo fedt, den her. Det er fedt, det er. Kåre. Jeg har smadret min ribben, så jeg kan ikke skate. Men klokken er nu 12:30 eller sådan noget, vi har drukket bajer og røget joints. Og så har vi lige fået på, at vi skal ud på en eller anden lille fucking downhill. Med livet som indsats. Nå ja, velkommen til Marseille. Marseille downhill. We go this way? Go down there. And then go this way. But right down the right hand side, right down. You get soft line or not? You bruise it or not? Da-da-da-da-da-da-da. Shit! Shit, jeg ryster!